Jeg har lige lavet en pølsereklame. Det slider på dit ansigt. Ja, den kommer ikke til at slide mit ansigt, den her. Det tror jeg ikke. Nu er fredag, også for voksne. Louise. Wow. Det, jeg ser på film, virker det. Ny komedieserie på DR1. Nu skal man vælge klog eller sexet. Hvad vælger du? Er der ikke noget ind imellem? Det er der ikke bare. Ditte og Louise. Premiere 5. juni på DR1.